Community Challenge, UFP, Alexander Andersen. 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 Ej, det var flere navne end det. Godt Der er lidt 4 Daniel. Og Ringrose, så han kommer nu. Har vi en streg? Ja, jeg har den. Skide godt. Jeg skal bare lige vise lige stræk. Jeg kender den. Stræk arm. Kontakt. Og så har vi hælen under, ikke? Var det ikke hælen under? Nej, det er fordi, jeg gerne Og så vil gerne øve mig i at have den på, når jeg laver workouts, bare for at se, hvordan det er. Jeg skal lige vende mig til det. Godt komme til at syre lidt. Ja. er det så hælen, der skal være på den anden side, ikke? Ja. Kan man se stregen? Der er alt... Og så uret er deroppe. Eller, det kan vi også lige se. Vi starter ud her. Ja, skal jeg så... Jeg drejer den bare lige, når det er. Det er jo det, der er ret smart. Vi kan ikke... Nej, men jeg ryger tilbage sammen. Gør det. Kan man... Nej, det er fint. Jeg filmer. Så kan man høre det. Jeg, Man ja, kan lægge en telefon. jeg filmer tilbage igen, når det er. Vi kører. Jeg drejer nu. 3, 2, 1, go! Hoften helt ud. Yes. Marie, du tæller højt. 7, 8, Helt op. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 15 styks. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pas på den sidste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pas på helt over Hold dem linjen. her. 1, 2, 3, 4, Godt, tempo. 5, 6, 7, 8, Fortsæt. 9, 10, 11, 12, 9. 1, Helt op. 2, 3, 4, 5, 6, 2 mere. 8, 9, Og 9 roses. Hold den clean. 1, Mere clean. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 40, 41. 41.